Vi kan optage sådan Hej YouTube, det er GamerKiks her, og i dag vil jeg filme noget NW3 episode 3 af Survival. Der kommer, ja, og der kommer faktisk nu. Og se her, men hvad laver jeg? Bidefærd. Ja, vi tror vi slutter af nu her. Vi ses i episode 4. Bye bye.